Løn er ikke det værste, vi har. Om lidt er mit nye kontor klar. Dag, og velkommen til Spørg Ulla. I dag skal vi snakke lidt om at forhandle løn. Noget, I godt kan give lidt mere western wind derude på tegnestuerne. Og Anders, han har sendt et brev, som alle medarbejdere har fået i forbindelse med de årlige lønforhandlinger. Ledelsen skriver, kære medarbejdere, i forbindelse med de årlige lønforhandlinger har ledelsen besluttet at hæve alle medarbejderes løn med 500 kr. Per 1. april. Hvis I ønsker en lønforhandling, skal I kontakte jeres nærmeste leder. Og jo, så nemt kan det gøres, hvis I bare sidder der som sådan nogle tamme måger. Første meget vigtige budskab. Hvis I ikke bliver inviteret til lønforhandling, ja, så må I altså invitere jer selv. Og så må I tage en bitte kage med eller noget. I skal gå til lønforhandling hver eneste år og kræve mere i løn. Og kræve svar på, hvad I skal gøre for at få endnu mere løn. Hos Anders, der ved de jo ikke engang, hvorfor de har fået de der 500 kroner. Løn, det skal være individuelt forhandlet, og det skal være begrundet i kompetencer, ansvar og indsats. Og ikke bare sådan en masse drysseri med 500 kroner sedler. Det var den. Nummer to meget vigtigt budskab. Lønforhandling, det er altså ikke bare sådan ligesom juleaften, hvor gaverne de falder ned i skødet på jer. I forhandler løn året rundt hele tiden, og det kræver knofedt. Sørg nu for at skrive jeres resultater ned, og når I så møder chefen ude ved kaffemaskinen, så sørger I lige for at fortælle, hvor godt styr I har på jeres sager. Og så siger I, chef, det er godt nok en flot trøje, du har på i dag. Og det er også selvom den er grim. Og brug Dansk Industris lønstatistik. Der er nogle meget fine tabeller, der er opdelt på køn og anciennitet og stillingskategori. Dem kunne I godt tåle at kigge lidt mere på. Og hør jeres tillidsrepræsentant, hvad lønnen er helt konkret for jeres virksomhed. Lønforhandling, det kræver, at man banker i bord og siger, jeg vil have mere. Og gør I ikke det, så har I en ting at sige til jer. Så beder I selv om det. Har du spørgsmål? Kontakt Forbundet Arkitekter og Designere. Du ved, hvor vi er. Puh, der var lige ved at ryge noget mig ud.